Hej hundeven. Er du sådan en slags ejer, som ser din hund som et familiemedlem? Så er du kommet til det helt rigtige sted. I den her podcast har vi fuld fokus på hunden og dig, når vi dykker ned i alt fra praktiske tips omkring træning, pleje og sundhed, til hjertevarme historier om vores bedste venner og ekspertrådgivning fra specialister, som ved alt om, hvordan din hund trives allerbedst. Uanset om du er ny hundeejer eller en erfaring hundepassionist, så vil vi hjælpe dig og din pelsede følgesven til sammen at skabe det allerbedste hundeliv. Podcasten er udgivet af os her fra Wuffeli og produceret og tilrettelagt af journalist Christine Kjær. En førstegangs hundemor, som ved lidt om, hvordan det er at føle sig helt i hundene, når man anskaffer sig en hundehvalp. Er du klar? Jeg er klar. Check. Kan du høre mig? Check. Can you hear me? Hej Mads. Hej Christine. Og velkommen i studiet til vores allerførste optagelse af sådan en helt ny rebranding af Helt i hundene. Er du spændt? Tusind tak. Og jo, jeg er rigtig spændt, men jeg har også glædet mig rigtig meget til i dag. Jeg forstår, det har jeg virkelig også. Og altså, Helt i hundene er jo efterhånden en af Danmarks mest lyttede hundepodcast. Det er jo det, og det er jo også det, som vi har kunne se også og høre og mærke fra alle medlemmerne, som der har lyttet med, både sæson 1 og sæson 2. Så det er jeg jo rigtig glad for. Og nu her med sæson 3, hvor det jeg også er med, det bliver rigtig spændende. Jeg føler, det er en meget stor ære at få lov at være med i, så det bliver fedt. Det bliver så fedt. Jeg glæder mig helt vildt. Og ja, som du selv lige nævner, vi har jo allerede lavet en sæson 1 og en sæson 2. Og til dem, der har været med hele vejen, så ved de jo, at det indtil videre har været mig, der ligesom har kørt de her 2 sæsoner sammen med min lille havaneser Bobby. Jeg er jo førstegangs hundemor og journalist, og startede faktisk den her podcast, fordi jeg fik, for det første boede jeg i København, flyttede til Aalborg, og var vildt ensom, og tænkte, hvad gør man så? Og så fik jeg en hundevalp, Bobby, uden at jeg er nødt til at indrømme alt for meget research. Jeg tænkte, han skulle være allergivenlig, han skulle ikke have et alt for stort aktivitetsniveau, og han skulle være nuttet. Og så blev det Bobby. Og det var bare fuldstændig voldsomt at blive førstegangs hundemor. Så jeg sad og kiggede der på ham en dag og tænkte, man må kunne lave en podcast om det her. Og det gjorde jeg, og rakte ud til dig på LinkedIn faktisk, og spurgte, om du ikke ville være med. Og hvad tænkte du egentlig dengang, jeg spurgte om det? Jamen, jeg tænkte, det var... jeg tænkte først og fremmest, tænkte jeg lige sådan... Wow, og vildt ikke et podcast om hunden. Hvad tænker folk omkring det? Men så efter, at den ligesom landede, og jeg tænkte over det, så gav det helt vildt god mening. Også fordi det, som vi også oplever meget i Wuffeli og generelt også tiltrækker, det er førstegangs hundeejere, især førstegangs hundemødre med valpe. Og nu er jeg jo også selv en hund, og selv oplevet at genkalde hele tiden med en valp. Og så da du skrev nogle af de ting og udfordringer, som du i hvert fald har oplevet med Bobby, og hvad du tænkte podcasten skulle handle om, så tænkte jeg, det her, det kommer der til at være rigtig, rigtig mange, der synes er fedt at lytte til. Og det har det jo så været heldigvis. Folk har taget vildt godt imod det. Vi har haft en valpesæson, hvor man ligesom har fulgt mig og Bobby, både i forhold til, hvad skal han have spist, hvordan plejer man hans pels, hvordan har man overhovedet en hund, renlighedstræning, alene hjemmetræning, som folk, der har lyttet til den her podcast, godt ved har været en giga-udfordring. Og så har vi haft den her teenage-sæson, som har handlet meget mere om hormoner, og skal han kastreres eller ej, og hvad med tæver og løbetider, og alle sådan nogle ting. Og så snakkede vi 2 sammen igen og besluttede os for, at der skal selvfølgelig være en voksensæson, men den skal være helt anderledes. Og det skal ikke kun handle om Bobby og mig, det skal handle om alle hundeejere og ligesom bredes ud på en anden måde, så alle nu kan få glæde af den her podcast. Ikke? Så vil du ikke lige prøve at fortælle lidt? Nu har vi snakket en masse om, hvordan den her podcast skal være, og vores visioner for den. Kan du ikke prøve at snakke eller tale lidt mere ind i, sådan, hvad er vores visioner med den her rebranding af Helt i hundene? Jo, selvfølgelig. Så vi har fået rigtig meget feedback og ris og ros, og som du netop også siger, så er der utrolig stor efterspørgsel på, at det handler om livet med valp og som førstegangs hundeejer, men der er også et stort ønske omkring, at man går ud og at vi snakker lidt mere generelt om hele hundelivet og hele rejsen med hund. Og så er der faktisk også mange, og det kan jeg også genkende fra mit eget liv, og det ved jeg også, du har med Bobby, så opstår der rigtig mange situationer, både sociale, lad os sige, akavede eller mærkelige med familie og venner i forhold til livet med hund, men at vi også både vender dem, men snakker generelt om livet med hund, gode ting, dårlige ting, hvordan man kan gøre nogle ting bedre, hvordan man skal lære at forberede sig på X, Y og Z.
Så måske kan man sige, at den bliver mere mainstream og mere generelt om hundelivet. Er det ikke meget spot on? Det synes jeg. Og så er keyword for os, at det skal være sjovt at lytte til den her podcast, mens man går en tur med sin hund. Ikke? Vi skal have en masse underholdning, vi skal have noget, vi vil allerede godt love nu, der kommer til at være noget kendisfaktor. Vi skal snakke med nogle kendte hundeejere, og så skal hele hunde bare være sådan en rigtig god ven i lommen, som man kan have med, hvis man både vil have nogle tips, og hvis man vil høre om sådan det sjove, gode hundeliv, ikke? Absolut. Ja, men nu, som sagt, folk ved ligesom, hvem jeg er efterhånden, dem, der har lyttet med. Vi vil jo også gerne vide, hvem den nye medvært, Mads Schmidt, er. Ja. Ikke? Så kan du ikke prøve at fortælle lidt om dig selv? Jo, det vil jeg i hvert fald gerne. Så jeg er stifter af Wuffeli, og vi har været i gang med Wuffeli i cirka 5,5-6 års tid. Og før det, så læste jeg på DTU, hvor jeg læste noget, der hedder medicin og teknologi, som der handler omkring udvikling af software og hardware til sundhedssektoren. Og så ud over det, så har jeg sammen med min kæreste en hund, der hedder Bertram, som er cirka 3 år gammel. Cute, og hvad er det for en race? Han er en blanding mellem en pudel og en bomuldshund, så hvis man skal være helt rigtig, vil man kalde ham en putong. Okay, ja. Selvfølgelig. Der er alle de der racer efterhånden, der er totalt sprunget ud. Lige præcis, og han er en af de pus. Og han har jo fået farven og pelsen som en bomuldshund, men så lige lidt mere krøllet for pudlen, og så har han også fået de lange ben, så han ligner lidt en langbenet malteser. Han lyder virkelig nuttet. Ja. Og vi skal snakke meget mere inde i Bertram her om lidt, men først så vil jeg egentlig gerne lige vide, du sagde det der med, at du har studeret på DTU, og jeg har været inde og stalket dig lidt, både på Google og på Wuffelis hjemmeside, hvor der jo står i din biografi på den her hjemmeside, at du har en passion for hunde, obviously, og teknologi. Ja. Kan du ikke prøve at forklare lidt, hvordan du får de to ting til at hænge sammen? For nu ved jeg, at du har ligesom stiftet Wuffeli også, og der må ligesom være noget, der udspringer derfra. Ja, så man kan sige, at Wuffeli er for mig min kombination af teknologi og passion for hunden. Og det er det i den forstand, at jeg kom fra en baggrund af, hvor det handler om, hvordan udvikler du software eller hardware inden for sundhedssektoren. Men jeg kan også godt lide hunden, og jeg vil også gerne lave noget fedt for hunden. Men kort sagt, så er Wuffeli den her mix mellem passionen for hunden og det gode hundeliv og teknologi. Og det er også den måde, det kommer til udtryk på i Wuffeli, er eksempelvis på hele den måde, vi har sat vores algoritme og vores fodertester op på, hvor vi både vælger, hvad for en foderblanding skal en hund have, hvor meget skal den have, det hele kommer automatisk, og også igennem hele kunderejsen, hvor vi jo har al information på vores medlemmers hunde, så vi også sidder og hjælper faktisk hele vejen igennem hvalpelivet, eksempelvis. Når din hund skal skifte tænder, så sender vi dig en e-mail, og vi sender information, når din hund skal skifte foder, eller når din hund når et livsstage, eller hvis du har en bestemt hunderace, der er nogle ting omkring, jamen så har vi simpelthen bygget systemer op omkring til at hjælpe med at håndtere det i sammenråd med vores fodereksperter og kundeservice-team. Så meget af det er også den måde, vi driver og kører Wuffeli på. Det er også, vi serverer over 30.000 måltider om måneden, og det er også noget af en operation, der skal til for at køre det rundt. Så man kan sige, der er jo også, ud over alt det, folk ser udad til, så er der også meget arbejde i, hvordan rent faktisk vi sørger for at drive et lager, hvor sørger for, at vi hele tiden har produceret og har de rigtige ting tilgængelige og sender det ud på de rigtige tidspunkter til de rigtige mennesker. Det er mange medlemskaber at holde styr på, 10.000 vis om måneden, og det er det, som, giver det mening? Ja, det giver totalt mening. Ja. Og jeg står sådan og tænker, det er jo det, nu har jeg mødt dig en del gange efterhånden, du er virkelig sådan sprudlende, krøllet iværksætterhjerne, ikke? Jo. Og det er jo det, som jeg kan fornemme, at hele Wuffeli bygger på det her, du ved. Vi har hundene, og jeg vil våge den påstand, du må rette mig, hvis jeg er gal på den, men at brugere af Wuffeli er mere hundeforældre end hundeejere, ikke? Altså det er virkelig folk, der er ekstremt glade for deres hunde, og som vil have sådan det gode hundeliv, og det skal samtidig også være nemt det her, altså så kommer det med teknologien ind, ikke? Det skal være nemt at være hundeejer, og derfor har I ligesom i stedet for bare at blive en ny hundefodervirksomhed, så er I blevet et univers, ikke? Det synes jeg er mega spændende. Ja, lige præcis. Og det er også der, hvor fordi det vi i hvert fald også selv erkender og kan se, det har også ændret sig meget gennem tiden i forhold til, hvad det er, vi arbejder og fokuserer på i Wuffeli. Men det vi kan se er, at vi tiltrækker helt vildt mange førstegangs hundeejere, det vi kalder young dog moms. Det er mig. Ja, det er dig. Det er dig, Bobby. Ja. Og der er godt nok mange ting, man skal have styr på, ikke? Ja, både i forhold til, at du skal til dyrlægen til at starte med, og nej, nu begynder han at bide, nu skifter han tænder, og nu begynder han at blive kønsmoden. Og alle de her ting,
det er meget voldsomt, hvis du får det at vide på en gang. Så vi sørger for at bruge teknologi på en måde til langsomt og ligesom sørge for, hey, vi har styr på alle de her ting. Du skal ikke engang tænke på, hvornår din hund skal have en anden type foder, eller din og datten. We got you. Og det var virkelig det, der tiltrækker mig, både som førstegangs hunde, er jo sådan, for det første, I bare seje i jeres markedsføring, og du ved, sådan, jeg kunne totalt se mig i det der brand, men det der med bare lige få maden leveret til døren. Og han kunne lide det, og han spiste det. Og sådan, igen, folk, der har lyttet med i de første afsnit, som efterhånden er 2 år siden, det er helt sindssygt. Jeg kan virkelig høre forskel på, hvordan jeg også er landet i at blive hundemor. Det er helt anderledes nu, ikke? Men det var virkelig det, der tiltrækker mig det her med, så kommer der bare foder, han kan lide det. Jeg skal ikke tænke på, sådan, der skulle i Maxisu og købe foder en gang om måneden. Det bliver bare leveret. Og samtidig, så kan jeg også lige gå ind på hjemmesiden, og du ved, så kan jeg købe nogle flåtmidler, og jeg kan også lige læse lidt om, hvordan jeg træner alene hjemme, og sådan. Det har bare været... Faktisk har I bare gjort det nemt, og det har været dejligt. Ja, men dejligt at høre. Det er jo sød musik, Emilie hører, og det er jo lige præcis sådan, det skal være, ikke? Ja. Lad os lige prøve at tage lige et skridt tilbage til, altså fordi jeg kender jo jer fra, faktisk dig og dit ansigt fra Løvens Hule. Ja. Og dengang var I jo en del mindre, end I var nu, ikke? Jeg er vildt interesseret i sådan iværksætterdelen af det her også. Altså, hvorfor valgte du overhovedet at stifte Wuffeli? Ja, altså jeg har jo altid haft en interesse også kvad min baggrund for DTU i, hvordan du ligesom går ind, så bare det har været i sammenhæng mellem mennesker, hvordan er det, du går ind og bruger teknologi inden for sundhedssektoren til at gå ind og hjælpe folk med at holde styr eller forbedre eller diagnostisere folks helbred. Og jeg havde mange år troet, hey, det er den retning, jeg skal i. Men så endte jeg faktisk tilfældigvis med at falde over nogle studier, der var ved at være færdig på mit studie på DTU, hvor at, jeg læste om en del udfordringer, der var rent helbreds- og ernæringsmæssigt inden for hunden. Og så læste jeg et studie, som der viser, at over 50% af hunden i Danmark, Norge, Sverige og Finland lider en lidt til svær grad af overvægt. Og så tænker jeg bare, det lyder ret crazy. Hvordan kan det ske inden for hunden? Altså jeg er godt klar over, at det er også noget, vi ser inden for menneskeverdenen, så der er jo selvfølgelig en grund til det. Men når man så dykker mere og mere ned i det, som jeg dykker ned i det, og begyndt bare interesse at række ud til nogle forskellige eksperter. Faktisk Charlotte Reinhardt, som der den dag i dag også er rådgivende dyrlæge hos Wuffeli. Og vi havde nogle snakke, og det kom faktisk ret hurtigt ned til, at det handler om, at folk ikke ved hvor meget, og hvad for en slags foder man skal give deres hund. Og så er det fordi, der er meget generiske vejledninger. Altså hvis du læser bag på en foderpose, så er det meget generelle vejledninger, som der tit resulterer i, hvis man følger dem, at man kan ende med at få en hund, der desværre bliver overvægtig. Så det startede meget med fokus på den del, og så senere along the way, så fandt vi ud af, at der er mange andre ting, også i forhold til intolerance, allergi og alt muligt, som folk ellers går og døjer med. Men det begyndte egentlig bare med, at vi simpelthen byggede et setup der tilbage i tiden, hvor det bare var en simpel fodertest-quiz med en meget simpel algoritme, som der ligesom kunne hjælpe folk med at tage de her beslutninger. Der kom teknologien. Ja. Og så startede det egentlig med det, at det bare var sjovt og cool, og folk syntes, det var fedt. Og før vi vidste af det, så tog den ene hund bare den anden, og så lige pludselig, så var der faktisk et grundlag for at starte en forretning, og så siden dengang har det jo så bare taget fart, ikke? Fedt. Og nu handler det jo meget mere, og vores visioner er den dag i dag, at det ved jeg ikke, hvor meget vi skal snakke om nu. Det må du meget gerne snakke om. Ja, okay, men altså til at starte med handlede det jo meget om laserskarpt og fokuseret, og få det til at... handler det utrolig meget om foderfokus. Altså, det er også sådan en atomisk foderfokus med, det er det her, din hund skal have, det er så meget der er i, det er så meget, din hund skal spise, og så videre. Så bagefter fik vi abonnementsdelen på, og vi gjorde det helt nemt, og fik hele den der convenience-del ind. Og det er jo stadig noget, vi arbejder med, og har nogle folk, der sidder og arbejder med hele tiden og udvikler og gør det her bedre nu. Men herinde for de sidste par år, altså jeg vil sige de sidste 3-4 års tid, og faktisk også i takt med efter, jeg fik Bertram, så det handler det meget mere om, at vi skifter vision til, at Wuffeli gør det nemt at skabe det gode hundeliv. Og det er jo ikke en vision, vi har, fordi at det skal bare være nemt, og hunden den skal bare passe sig selv og hygge. Men det er fordi, der er rigtig, rigtig meget, man skal have styr på. Og der er mange ting, som vi ser, at hundeejere har udfordringer med, og nogle gange ender med at hælde salt i deres egen kaffe, fordi folk ikke er klar over, at hey, når du får en valp, så er det ret vigtigt, at du husker at alene hjemmetræne den på den her måde, eller gøre din og datten. Og det var også noget, vi blev opmærksom på, altså både med egen erfaring, men også fra, hvad alle vores medlemmer siger, at vi får selvfølgelig mange spørgsmål omkring vores foder, hvad skal min hund spise, og hvad gør, hvis min hund har allergi, osv. Men vi fik lige så mange spørgsmål, hvis ikke flere omkring, hey, har I nogle gode råd til, hvordan jeg lærer min hund ikke at gø af andre hunde, eller
hvordan får jeg snakket med min familie derhjemme om, at min hund er overvægtig, og vi skal stoppe med at give godbidder, eller hvordan er det, jeg lærer min hund at gå pænt i snor, ikke? Men hvorfor er det, I går ind og hjælper med det så? Fordi du kunne jo godt bare have sagt, at vi er eksperter på foder, og det er det, vi går benhårdt ind på. Hvorfor er det, at Wuffily gerne vil hjælpe hundeejerne sådan all around med både alene hjemmetræning og... Altså det er jo ikke noget, I behøvede at gøre, vel? Nej, overhovedet ikke. Og man kan sige, jeg tror også fint, vi kunne have eksisteret ved bare kun at have foderdelen. Men jeg tror, vi gør det, fordi at måden, vi ser det på, det er netop, at, som vi kalder det gode hundeliv. Det er ikke kun både fodret og alt det omkring, og godbiderne og den rigtige sele og halsbånd og snor og alt det der. Det er lige så meget omkring, hvordan er det, du som ejer har en relation med din hund. Fordi hvis ikke du har styr på det her, og har styr på den ordentlige træning, eller har de rigtige råd, eller har styr på, at din hund har fået de rigtige vaccinationer, eller ditten og datten, eller flåtmiddel, eller flåtsæsonen starter, og så kan vi bare se, at så kan det ende ud i diverse situationer med folk, de ikke overskue og have deres hund længere, men også, at det giver bare folk og hunde det, vi i hvert fald ikke kalder det gode hundeliv. Ja. Så vi ser det som vores ansvar at gå ind og tage ansvar hele vejen rundt om, også at educate og undervise folk omkring de her ting, ikke? Det er sejt. Hvis vi lige snakker sådan iværksætterdelen igen så, ikke? Fordi det synes jeg virkelig er interessant, og det er jo det, du er, ikke? Jo. Kan du så give et eksempel på sådan en fed succesoplevelse, du har haft med Wuffily? Ja. De største succesoplevelser er, at når folk, der er altså folk, der har haft hunden, som der har haft nogle meget slemme udfordringer, altså der har været slem grad af overvægt, eller udfordringer med allergi, eller folk har haft situationer, hvor de simpelthen ikke har vidst, hvad de skulle gøre med deres hund til sidst, fordi den har været syg eller dårlig. Når vi kommer i mål med det her, og vores fodereksperter gennemfører de forløb, og folk skriver ind, og de er glade, og at de nu har deres hund og er sund og rask igen. Det er nogle af de ting, der virkelig holder mig kørende, altså også i hverdagen og gør mig glad. Og der har vi et sindssygt dygtigt hold, som der ligesom presser på og hjælper med det. Men noget andet, som der også gør mig virkelig glad, og det kan godt være, at det er lidt andet end deres egen juice, men det er, at jeg er jo tit i hundeparkerne rundt omkring i København. Især i den i Fælledparken og tit også inde på Assistenskirkegård og så videre. Men når jeg ser folk stå på de kirkegårde og bruge Wuffily godbidder eller Wuffily poop bags, så er jeg glad. Og en anden ting, der også er virkelig sjovt, det er, når jeg kigger ned i nogle skraldespande nogle gange, og når jeg ser en Wuffily poop bag, der ligger der, så tænker jeg bare, fuck, det er fedt. Ja, det forstår jeg virkelig godt. Og det, der bliver jeg lidt starstruck over mig selv. Jeg forstår. Det er så fedt. Og det, jeg er faktisk lige nødt til at snakke om de der godbidder, uden at det bliver sådan alt fra kommerciel reklameagtigt det her. Men altså, let's be honest, det er jo en podcast, hvor vi snakker fra Wuffily, hvor vi snakker om Wuffily, ikke? Jeres godbidder har reddet mit liv. Det er så sindssygt. Han kan alt med de der, og det topper godbidden. De andre er også gode, men de er mere sådan... dem kan jeg bruge, når jeg bare lige sådan belønner ham for et eller andet. Hvis vi snakker hardcore indkald, hvis vi snakker, nu skal du lære at rulle rundt, Bobby, eller sådan, ja, jeg kan godt lide at lære ham tricks, det synes jeg er sjovt, så er det Toppers hundegodbid, og han vil gøre alt for det. Altså, han giver liv for den hundegodbid, og jeg har seriøst ikke fundet andre ting overhovedet. Der er jo også alle de der, du ved, de der lækre pølser, man kan skære ud og sådan noget, ikke? Det er den godbid, og han gør alt for den. Det er så fedt. Ja, men det er fedt at høre, og det er også der, hvor at jeg føler, som du også nævner, den nye serie med de her soft treat godbidder, den har, den spiller bare. Ja. Og især de der Topper treats, den vi lavede i samarbejde med Topper. Skud til Topper, i øvrigt. Altid skud til Topper. De spiller bare, og det er også noget, vi hører virkelig meget. Så, men fedt. Det er virkelig dejligt at høre. Og så vil jeg lige lave en reference til folk, der først kommer ind i den her sæson. Vi har faktisk lavet et afsnit med kendis-hunden Topper. Han må nærmest være den største dogfluencer, hedder det ikke det? Jo. I Danmark efterhånden, er han ikke det? Han er jo, alle hundeejere ved jo, hvem Topper er. Jamen, det er alle hundeejere, der har Instagram, ved, hvem Topper er i hvert fald. Jamen, det er han. Han er en kæmpe kanon, og altså for folk, der ikke er sådan hardcore inde i hundemiljøet, der kan det virke ret vildt. Ja. Men altså, vi havde et event, vi holdt her for nogle måneder siden, men hvor at Topper også var med, og der var en masse, jeg tror, der var måske 70-80 mennesker, og der stod folk i kø med deres hund for at få taget billeder sammen med Topper. Det er så ret vildt. Det er fordi Topper, han kører bare. Men det synes jeg altså også lidt af hovedet på sømmet i forhold til den her podcast, ikke? Generelt at række ud til hundeforældre, som
vitterligt bare har deres hunde som børn, ikke? Det er det samme med Topper, at man kan gå så meget op i sin hund lige pludselig, så den bliver kendt. Det er en kendt hund, og folk, som sagt, hundeejere i Danmark ved, hvem Topper er, ikke? Jeg er også blevet genkendt et par gange op i Aalborg. Sygt sjovt. Og sådan, nej, er det Bobby, der har en podcast? Det er jo så fedt. Men det viser altså også noget om en ny generation af hundeejere, ikke? Totalt, og hvor meget vi vil gøre for vores hunde, og hvor mange penge vi vil bruge på vores hunde, og sådan, det er virkelig bare, det er som om, det er en ny måde at være hundeejer på, end bare vores forældre, ikke? Jo, jamen, det er det, og det er jo også, det er det virkelig, og det er jo også, altså man kan sige, i Wuffly har vi alle typer af hundeejere. Vi har selvfølgelig en stor overvægt af det, vi kalder eller den young dog mom, den moderne hundeejer, men vi har også mange af den ældre generation, og vi kan jo tydeligt også se, og det hører jo også vores foderekspert-team, det er bare en helt anden måde, man vejleder, og man snakker på. Hvis du er, lad os sige, du er omkring 50, og du er på din, der ser vi nogle gange folk, de har haft 3-4 hunde igennem tiden, ikke? Der har folk bare en anden indstilling til, hvordan man ligesom gør tingene, hvor vi kan også se, at unge hundemødre, de er mere modtagelige for at følge de her vejledninger, som vi også har. Altså, der er jo det der udtryk, det er svært at lære en gammel hund nye tricks, ikke? Ja, det gælder altså også hundeejere og hundeforældre, ikke? Ja, totalt. Ja. Og der, igen, der er altså bare en ny generation, som jeg taber totalt ind i. Og det er også det, du siger, jeg er virkelig en del af jeres målgruppe, ikke? For de her unge hundeejere, der... jeg er nødt til at indrømme det. Jeg er ikke meget for at sige det, men jeg er sgu en køling hundemor. Ja. For sindssygt. Ja. Og altså, Bobby er med mig overalt, ikke? Han er med mig i toget, han er med mig, når jeg flyver, han er med mig til møder. Og, hvordan er egentlig dit forhold til Bertram? Ja. Altså, tror du, det er sådan en kvindeting, det der med, altså uden at kønne for meget, du ved, men nu snakker vi selv om den her generation af young dog moms, ikke? Hvordan var det for dig at få Bertram? Jamen, det var det var super fedt og en stor omvæltning, og det skal lige siges, mig og min kæreste Mie, vi har Bertram. Juridisk er det hende, der har Bertram, men jeg er jo Bertrams hundefar, og... det er primært, altså det er sjovt, du siger det, fordi der er jo selvfølgelig en forskel på det. Selvfølgelig er jeg også nok en del af den der moderne mandehundeforældre-generation, men jeg ser tydeligt, at det meget er en kvindeting, og det kan jeg også se på Mie, at Mies forhold til Bertram er meget mere, som du beskriver det, hvor at jeg ser det lidt mere som en knægt, hvor at jeg sådan, nu ser vi lige, hvis vi er alene hjemme eller noget, så ser det som, sætter vi os lige op i sofaen og ser fodbold sammen. Og så selvfølgelig er jeg også meget over ham, men det er på en anden måde. Men det er mere på den der, moderne måde, end hvor du ser ældre generationer, som f.eks. min morfar, som der jo, hvis hunden gør i haven, så kaster man bare en træsko efter den, ikke? Altså, der er ikke. Nej, og det er sjovt, altså et virkelig godt eksempel her fra eget liv er, at nu bor jeg i Aalborg, men er fra København, så jeg bare rigtig tit herhen og besøger familie og sådan, ikke? Og i stedet for bare at lade Bobby være hjemme i Aalborg i kendte rammer hos min kæreste, så ryger han frem og tilbage. Altså, han er bare med mig ligegyldigt hvad, ikke? Jo. Han er virkelig blevet, altså sådan vitterligt min bedste kammerat. Ja. Okay, Mads, hvad så... altså, jeg kan jo komme med en hel liste over det her, det ved du, men altså, hvad så er det fedeste ved at være Bertrams hundefar? Det fedeste ved at være Bertrams hundefar? Jamen, det er jo, at jeg synes nogle gange, at nu er der også meget travlt med Wuffly, og det tager ligesom utrolig meget af min tid og fokus, og der er også meget, tit nogle gange er der en del stress og bekymringer, man skal holde styr på. Men så synes jeg bare, det er fedt med Bertram, der er der, fordi han nogle gange ligesom bare er et totem i bare at være ekstremt tilstedeværende. Så synes jeg bare, det er sjovt nogle gange at se ham bare være, altså, fordi jeg føler ikke, hunden tænker ikke fortid og fremtid. De tænker bare lige her og nu. Og det er ikke vildere end, jeg vil bare gerne have en godbid, jeg vil bare gerne lege, jeg vil bare gerne sove. Den er der bare, eksisterer bare. Så der er noget omkring den der ro og tilstedeværelse, som han giver, og så er det bare skide hyggeligt og putte med ham og slappe af og hygge og gå tur med ham. Man kommer også ud og få bevæget sig en masse. Husk at få taget nogle pauser. Ja, det er fedt. Så noget af den stil nærvær, vil jeg sige. Ja, det er nok noget, de fleste, der lytter med her, som nok af hundeejere kan totalt relatere til, ikke? Ja.
Men apropos de her andre hundeejere, vi har jo faktisk rækt ud på jeres Instagram og Facebook, Hundehuset, der har I sådan en wuffelig medlemsgruppe, for at involvere jeres brugere. Ja. Og det bliver jo altså en del af den her podcast. Vi vil rigtig gerne have brugerne med, fordi vi ved, I har en masse gode spørgsmål derude. Så dem vil vi jo gerne hjælpe jer med at få opklaret, ikke? Og vi har faktisk fået rigtig mange gode spørgsmål. Jeg har trukket 3 ud. Og så leger vi lige, at du ikke er Mads Schmidt, men Mads Steffensen. Ja, selvfølgelig. Og kører en runde Masser Monopol. Skal vi ikke gøre det? Jo, lad os gøre det. Fedt. Okay, den første vi har er fra Betty, som godt nok ikke skriver, hvad for en hund hun har, men hun skriver, at hun er glad for kvaliteten af jeres hundefoder. Hvad har I haft i tankerne omkring hundefodret, og hvem tjekker det, spørger hun. Ja, så til at starte med, så skal det siges, at jeg kom også ret hurtigt til den indsigt, da vi startede Wuffly, at hey, der er nogen, der ved mere om hundefoder end mig. Altså jeg har ikke nogen uddannelse, der er baggrund inden for det, udover at man kan sige, at jeg har en generel forståelse. Men der teamede vi op til at starte med Charlotte Bjørnved Reinhardt, som er Ph.D., postdoc og professor på Københavns Universitet. Og hun faktisk også med til at uddanne de dyrlæger, der er kommet ud de sidste mange år. Men hun er ekspert inden for klinisk hundeernæring, og det er hende, som der er med til at udvikle alle vores foderblandinger og opskrifter, og det er hende, der sørger for, at det hele stemmer overens, også med den europæiske myndighed for hundefoder, der hedder FedJaf, som hun faktisk også er en del af bestyrelsen af. Så hun er en af de mest citerede og professionelle inden for klinisk hundeverden, altså i hele Europa. Og det er hende, der simpelthen blåstempler det hele. Og så ud over det, så producerer vi på nogle forskellige fabrikker, både i Holland, Belgien og så videre. Også i Esbjerg. Og udover det er der også et team af eksperter på alle de fabrikker, som der både tester og undersøger det hele. Og det hele bliver også kvalitetstjekket i Holland inden. Og så udover det, så har man også nogle, det lyder lidt underligt, men hver gang man udvikler en ny foderblanding, så er der nogle regler om, at du skal teste 4.000 kilo af dem. Hold da op, det er meget. Ja, og så faktisk ret vildt, så tester man det faktisk på grise. Nej. Ja, det er ret vildt. Hvorfor det i stedet for hunden? Det er simpelthen fordi, at der er sådan nogle standarder, som du har baseret på nogle målinger, du tager på grise i forhold til, hvordan de absorberer de forskellige vitaminer og mineraler. Ej, hvor vildt. Ja, og det er sådan, der er sådan en længere række processer og godkendelser, du skal igennem, før du kan sætte en ny foderblanding på markedet. Så udover at alt nyt foder igennem tiden er blevet testet på alle de her europæiske standardmetoder, så bliver det også kvalitetstjekket efter hver produktion. Og så bliver hver produktion faktisk også gemt i op til 18 måneder efter, og så bliver der hver 3. måned taget løbende test på alle foderblandinger, der udvikles. Så lad os sige, at vi har en foderblanding, der blev produceret for 3 måneder siden. Den vil så være testet 2 gange nu. En gang, når den er blevet produceret, en gang nu. Så der er rigtig meget kontrol, og jeg skal også lige hilse at sige, at Fødevarestyrelsen, de kommer også tit ud og besøger os. Okay. Og der har vi fået... Okay, så der er, undskyld, jeg afbryder, men der er også Fødevarestyrelsen, der tjekker op på hundefoderprodukter, så det skal jo også være lige så i orden som for mennesker, eller hvad? Ja, fuldstændig. De kommer ud og tjekker op på alt, og de tjekker op på alt spiller på lageret, og det er i orden, og det er rigtige temperaturer, og der er alle de skadedyrsfælder, der skal være, og der er ikke for meget lys, og ikke for meget fugt, og alle de der ting. Og de kommer jo jævnligt ud, altså hver 4. 6. måned kommer de ud, altså tilfældigt og undersøger. Jeg er faktisk på fornavn med dem. Nej, fedt. Ja, de har også mødt Bertram en del gange efterhånden. Men se, det kan mit hundemoderhjerte jo godt lide, fordi man tænker sådan, du ved, det er ikke lige så vigtigt, det er bare hundemad, ikke? Jo. Så det er faktisk ret nice at vide. Ja, der vil jeg gerne have lov til at give et skud til Nana og Bonnie fra Fødevarestyrelsen, hvis de lytter med. Det håber vi, de gør, Nana og Bonnie. Ja. Jeg vil gerne lige give et andet skud ud til næste spørgsmål, fordi det er faktisk Topper. Ja. Det er lidt sjovt, apropos. Nice. Toppers mor Katrine har spurgt, hvilken hunderace I har flest af blandt Wufflys medlemmer. Jeg vil gerne have lov at gætte en... Ja, selvfølgelig. Det må næsten være en havaneser, er det ikke det? Det er tæt på. Havaneseren er faktisk nummer 2, men det er ikke nummer 1. Hvad er det så? Jamen, det er intet mindre end en Shih Tzu. Ej, de er også dejlige. Det er den hunderace, der er flest af hos Wuffly. Så nummer 1, Shih Tzu, nummer 2, en Bichon. Og så må der også være virkelig mange pudler efterhånden, er der ikke? Altså igen, alle de der afarter af pudler. Der er rigtig, rigtig mange pudelblandinger. Jeg tror, den pudelblanding, vi har flest af, det er Labradoodles, som er utrolig populær. Og så er der jo alle afarterne, Cockapoo, Poohtong og Cavapoo, og altså, du kan jo nærmest sige... Jamen, de er der alle sammen. Det er så vildt. Ja, dem er der også rigtig mange af. Ja, fedt. Og så...
Ja, så det, altså gennemsnitsvægten på den gennemsnitlige hund hos Wuffeli vejer cirka 16 kilo. Hvis du tager alle vores medlemmer, tager gennemsnitsvægten, er det cirka 16 kilo. Okay. Så den gennemsnitlige hund i Wuffeli er en cockerspaniel-agtigt. Ja. Cockerspaniel cirka. Okay, fedt. Ja. Det her var jo lidt mere sådan spørgsmål. Nu havde jeg lige lovet, at vi skal lege Mads Monopolet, så nu får du altså et dilemma fra Leila. Ja. Hun skriver, jeg har en gammel hund, som bliver 13 år til november. Hun elsker Wuffelis mad. Cute. Hun er ikke slem til at overspise, men hun vil meget gerne have mad fra bordet. Jeg giver hende sjældent, men hun bliver ofte passet på grund af mit arbejde. Og det er mit indtryk, hun får mad fra bordet hos min barnepige. Det kender jeg så godt, det her, Leila. Og derfor hun begyndt at tikke meget. Jeg synes, det er svært at holde hendes vægt nede. Hvad skal jeg gøre? Bedste hilsner fra en bekymret hundemor. Jamen, det forstår jeg godt. Det forstår jeg godt. Det er da også en stor bekymring, men jeg kan jo høre på Leila, at hun tydeligvis er en god hundemor, og det kan jeg høre til at starte med, fordi det er noget, hun bekymrer sig om. Så den er jo lidt svær. Og noget, som vi jo også har oplevet af os og hørt og oplevet meget historisk igennem tiden, er det der med, hvad gør du, når der er flere mennesker ind over hunden? Fordi folk har lidt forskellige holdninger i forhold til, hvor løst giver man mad fra bordet, ikke? Nogle gange kan det være, at børnene er hjemme og har nogle venner på besøg, og så giver de chips eller frikadeller til hunden, og det virker jo meget uskyldigt, ikke? Men hvis du har en lille hund på 8 kilo, og du giver den en helt frikadelle, så kan det altså svare til, at du giver din hund altså mellem 20-25% af dens daglige kalorieindtag. Og og så kan man godt hurtigt regne ud, at det kommer til at løbe ret hurtigt op med kalorierne. Det svarer til, at vi mennesker spiser en jumbo-snegl på 800 kalorier en gang om dagen ekstra, og så lige pludselig i stedet for at ramme 2.000 eller 2.500 kalorier, så rammer vi 3 eller 3.500 kalorier. Ja. Og så går vægten altså hurtigt den forkerte vej. Så det, jeg havde gjort i den situation, det er at sige, og først og fremmest, det kommer også lidt an på, hvor overvægtig hunden er. Altså det første, man skal være ops på, det er at finde ud af, hvor overvægtig er hunden. Der skal ligge sådan en plan for, at hunden skal tabe sig langsomt. Hunden må tabe gennemsnitligt 1-2% per uge hen over tid. Hvis det er for meget, taber sig for hurtigt, så er det ikke godt for hunden. Hvis den taber sig for langsomt, jamen så sker der bare ikke noget. Så det første er at undersøge, har vi den rigtige foder? Bare lige sådan generelt havde jeg bare lige undersøgt. Har vi en kalorielet foder, så hunden stadig bliver mæt? For det kan jo også godt være, at hunden tigger, hvis ikke de har en kalorielet nok foder. Det havde jeg bare lige undersøgt til at starte med. Og så den næste ting, det er så at lige afstemme, udover med barnepigen, så lige med alle i familien. Hey, vi fodrer 2 gange om dagen, morgen og aften, og det er så meget. Vi skal ikke fodre mere end det. Og så må jeg altså desværre hive barnepigen til at sige, hey, jeg har min hund her nu, den vejer 20 kilo, den skal ned og veje 17 kilo, det er 3 kilo for meget. Med den her vægttabsplan, og det kan Leila skrive ind til Wuffelis kundeservice, så bliver du sat i kontakt med en foderekspert, så kan de hjælpe dig med at lave den her plan. Men så kan du sige, hunden skal tabe 3 kilo, det kommer til at foregå på den her måde, med de her gram hen over de næste, lad os sige, 3, 4, 4,5 måneder. Og den skal have så meget om morgenen, så meget om aftenen. Den må ikke få noget ud over det. Hvis du har lyst til at give den godbidder, så typisk ser vi også på hunden, om der er tækker og har den her adfærd, at det er lige så meget omkring, at de bare gerne vil have et eller andet symbolsk. Så lad være med at gøre det i forbindelse med aftensmad, for det så du begynder at understøtte den her adfærd. Så i stedet tage lidt fra foder om morgenen eller om aftenen, hold det i din lomme, og så løbende lave noget leg, når I er ude og gå noget tur, eller pakke nogle af de der små foderpiller ind i et håndklæde og binde en knude om, der er kastet ind i stuen, så hunden kan gå og blive stimuleret, og synes, det er utroligt sjovt at åbne det på den måde. Så alle de ting, plus hive barnepigen til side og sige, hey, det er det planen næste 4,5 måneder. Det er så mange gram om morgenen, så mange gram om aftenen. Du skal ikke gøre noget imellem. Det er ikke godt for min hund, at den lever uden for den idealvægt. Og så kan du også bare lige fyre en statistik med ind og sige, at vi ser gennemsnitligt, at hundens levealder bliver reduceret med 15-20%, hvis hunden i alt for lang tid lever uden for den idealvægtzone. Så det er ikke mere, nu ved jeg ikke, hvor stor overvægt det drejer sig om, men det kan være voldsomt, og det er heller ikke godt for hundens led, ikke? Så. Det er virkelig fedt, du kommer med den der statistik, for jeg vil lige skal nå at google, fordi det tænker jeg sådan, det er jo et virkelig godt kort at have til barnepigen, ikke? Jeg kender det her sindssygt godt. Nu har vi talt om, at Bobby har store problemer med at være alene hjemme. Mm-hmm. Det betyder, at han tit bliver passet. Og jeg sørger altid for, når han bliver passet, at jeg så har godbidder med og sådan, du ved. Men har også bare et issue med,
og nu er jeg nødt til at kaste dig under bussen, far, I'm sorry, men når han er hos mine forældre, så bliver han bare kampforkælet. Og det er faktisk tit sådan, nu skal han på sommerferie hos mine forældre her til august, og når han kommer hjem fra den sommerferie, så ved jeg, altså gider han ikke have foder en uge efter, fordi han har fået leverpostej og hakkebøf, ikke? Jo. Bobby er endnu ikke overvægtig, og derfor kender jeg virkelig dilemmaet med sådan, nå, men han er også bare på ferie, og, sådan, og det går nok, og skal jeg sige noget, og den dårlige stemning og alt det her. Men jeg synes faktisk, det er virkelig et godt kort at have at sige, hør lige den her statistik. Ja. Altså, min hund er overvægtig, jeg vil gerne have hende hos mig så lang tid som muligt, så du ikke please sød og hjælpe mig med, altså, at hun kan tabe sig, i stedet for, at vi bliver ved med at fodre med frikadeller, ikke? Jo. Det synes jeg faktisk er et rigtig stærkt kort at have, ikke? Lige præcis. Og det samme gælder jo også at sige, at du er nødt til at sige til barnepigen, du kan heller ikke begynde at give mad ved bordet, fordi så ser du netop, du får den adfærd, at hunden, altså det fungerer jo sådan, det er jo ligesom med os mennesker, vi tænker bare ikke så meget over det, men hvis du gør noget, og du så bliver belønnet for det, så får du noget dopamin op i hjernen, der siger, hey, det er fedt, hvis jeg gør sådan her. Så hvis hunden sidder og går hen og tigger, den får en godbid for det, så har du også en positive reinforcement cycle på negativ adfærd. Så det er man nødt til at tage en kold tyrke på, og simpelthen bare stoppe. Helt enig. Det er et godt råd. Jamen Mads, vi begynder faktisk at lage mod enden af det her introduktionsafsnit. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at vi lige kommer tilbage til det her med, hvorfor vi laver den her podcast, hvorfor vi har tænkt os at lave et helt nyt koncept, ikke? Hvad er din vision med den her podcast? Jeg håber jo, at det også kan blive en måde, hvor vi kan engagere os og komme endnu tættere på vores medlemmer på, hvor nu kan vi jo se her selv, vi har jo ikke engang annonceret sæson 3 her, og det er væltet ind med en masse fede spørgsmål og dilemmaer. Nu har vi så ikke lige nået dem alle sammen i introduktionen, men det kan vi tage næste gang. Ja, absolut. Men jeg håber, det kan blive noget, hvor vi ligesom begynder at kunne se nogle mønstre i, hvad for nogle udfordringer folk har, og så kan vi hjælpe dem med det, samtidig med, at vi leverer det i et sjovt og bruger grineren format, fordi at altså det handler jo ligesom meget om, hvordan du også bare lærer eller bliver undervist i forskellige ting. Lad os gøre det sjovt. Lad os have det fedt med det. Vi hiver også nogle folk ind løbende, det ved jeg, du også vil sige lidt om her om lidt. Yeah. Men at vi gør det, og at vi simpelthen gør det mere mainstream, så det bliver et fedt podcast at lytte til, når man går en tur med hunden, og hvis folk har idéer eller tanker til det, sige til. Yeah. Fordi we ain't stopping. Vi vil lave et fedt mainstream hundepodcast. Yeah. Og det har jeg sagt før, nu siger jeg det også i podcasten nu. Jeg håber på, at vi inden for de næste 18 måneder kan få det her til at blive så stor en succes, så vi holder et live-event i, lad os sige, Empire Bio. Hallo. Hvad siger I til det? Også til jer bag skærmene derude. Benjamin og Mathilde. Ja. Jeg ser det for mig. Der skal være hunden med. Der skal være hundepopcorn. Hundepopcorn, der skal være poppuccinos. Yes. Og ved du, hvad der eventuelt også kunne være? Nej. Ikke for, at det skal blive for reklameagtigt, men det kunne også være, at der skulle være Wuffeli Gelatos. Wuffelis nye is, som der netop er blevet lanceret her for de blev lanceret på uger før, den her podcast går live. Det lyder så fedt. Prøv her, det er et fedt mål. Vi skal have topper med. Vi skal have topper med. Toppers mor. Topper, vi skal have Bobby med. Vi skal have Bertram. Det bliver altså et kæmpe kendis-event, det her. Okay? Det er noget, du gerne vil være med til som hundeejer. Ja, præcis. Ja. Ej, men netop det der med, at lad os nu samle alle dem, inklusive os selv, som der synes, det er fedt, at gå op og snakke i de her ting, og synes, det er sjovt, og så lad os samle os selv omkring det her, og så lad os have det for fedt. Jamen, jeg er fuldstændig enig. Det bliver mega sjovt. Og nu siger du selv det her med, at skriv ind. Altså, vi har lagt en halvårsplan. Jeg kan afsløre, at det er nogle virkelig fede gæster, der kommer til at være med i næste afsnit, som kommer første mandag næste måned. Der kan I høre Bobby komme til toårstjek, og på den måde, så er det ligesom sådan en full circle, føler jeg. Så har vi både haft ham som valg, vi har haft ham som teenager, og nu kan I ligesom høre, hvad man skal tænke over med en voksen hund, ikke? Og efter det, så har vi altså legnet nogle rigtig fede hundeejere op. Vi skal have flere eksperter med i studiet. Vi skal have nogle helt konkrete tips til træning, til pleje, til sundhed. Altså, vi går virkelig all in. Men vi vil rigtig gerne have jeres ønsker også, ikke? Så har I en specifik gæst, som I tænker er fed, en fed hundeejer, eller som ved et eller andet specielt om hunde, så skriv endelig til os, fordi vi er mega åbne for at få jer som brugere så langt med ind som medskaber af den her podcast som overhovedet muligt, ikke? Det bliver så fedt. Ja, det gør. Jeg glæder mig. Okay, Mads. Næste afsnit.
første mandag i måneden. Husk det. Vi skal nok sørge for at lave en masse larm for hver afsnit, så I selvfølgelig ikke går glip af det. Men gå alligevel lige ind og abonner på Helt i Hundene, ikke? Så I er sikre på ikke at misse et afsnit. Ja, og følg Wuffeli på sociale medier. Der kommer I også til at se en masse andet fedt content. Jeg tænker, vi laver en video her bagefter, som vi lige smider op for at tease lidt, for at den her podcast udkommer. Og som sagt, hvis du har nogle forslag til, hvad der skal være med i den her podcast, så skriv til os. Vi er mega åbne, ikke? Jo. Ja. Ej, men enig. Og tak for en super fed første pilot-episode af sæson 3. Og som sagt, subscribe, og vi håber, I vil lytte med. Med jeres hjælp sammen, så kan vi forhåbentlig holde et mega fedt live-event inden for 18 måneder i Empire Bio i København. Enig. Fedt. Jeg er så glad for det her, Mads, og mega glad for, at du vil være min medvært i de følgende forhåbentlig rigtig mange podcast. Det var for fedt, og jeg håber, at du er tryg for første gang for en mikrofon. Jamen det er, jeg synes, det var super fedt, og du er sindssygt god, ikke? Det så det er fedt også at få lov at være med. Jamen, vi er totalt. Vi bliver et winner-team på det her. Godt. Fedt. Det er fedt. Tak, Empire Bio, let's go. Empire Bio. Hej igen, hundeven. Det glæder mit lille hjerte, at du har lyttet med helt hertil. Som en trofast lytter og helt i hundene, så får du altså en lille ekstra godbid af mig. Hvis du endnu ikke har prøvet Wuffeli og overvejer det, så vil vi gerne give dig 30% på dine første 3 medlemspakker hos os. Alt du skal gøre er at bruge rabatkoden helt i hundene ved checkout. Tusind tak for, at du lytter med. Den her podcast er udgivet af Wuffeli og produceret og tilrettelagt af Christine Kjær.